Så jeg ved godt, at det er folk mærkeligt, og de snakker i en video. Noget fucking fedt, jeg lige skal vise. Okay, så jeg er lige kommet ind ad døren, som du måske er gået nogens næse forbi-agtigt, så er det et nyt sted, fordi jeg er flyttet ud. Skulle ud-agtigt og sådan noget. Det ligner stadig lort. Men i og med at jeg flytter ud, så skal jeg selvfølgelig nogle ting til lejligheden, og jeg har købt noget fucking fedt. Som jeg håber, at I selvfølgelig også synes er dope. Så jeg tænker, jeg vil lige vise det på en video. I må også undskylde vinter og sådan noget lige er lidt skøft, når jeg skal lige lidt mere på plads. Lige nu står jeg op af et par sko, så ja, vi er der ikke helt endnu, vel, men vi prøver. Det har været noget, jeg har ville have i rigtig fucking lang tid. Og nu har jeg lige et sådan der, jeg har gået og ventet lidt med det, fordi at jeg gerne vil flytte ud og sådan der, men hey, nu er jeg flyttet ud. Lige så her. Porten har også den her stil, så den skal 100% op at hænge. Ja, men hey, skriv hvis I vil se lidt mere fra lejligheden, når jeg kommer bedre på plads, så kan jeg smide det video ud.